Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Har du også udfordring med det her med at få trådet håndsynålene? Det bliver altså, jeg synes, det hul det bliver mindre og mindre. Så skal jeg vise jer et lille trick her med en nåletråder. Denne her nåletråder for klover er egentlig bygget op på samme måde som de klassiske nåletråder, vi kender. Med denne her lille fjeder, der ligger herinde. Men fordelen ved den er, at den har den her plade bagved, som beskytter fjederen. Fordi vi ved jo godt, det er sart med sådan en nåletråder, og fjederen kan nemt blive bøjet. Måden man gør det på, er ved lige at sætte nålen ind under fjederen, trækker ud til spidsen af fjederen, og så skubber jeg nålen ind på den lille fjeder. Og så har jeg min sytråd, som jeg putter herned igennem det store hul. Sådan der. Og så trækker jeg nålen ud igen. Og så har jeg min nål trådet. Så princippet med den lille fjeder er, som vi kender det. Den er bare meget bedre beskyttet med den lille plade, og man har ligesom noget at lægge nålen op, hvilket gør det nemmere, og den er holdbar i længere tid. Samtidig er den jo også rigtig fin. Så det var et lille fif til at få lettere trådet din synål.